God aften og velkommen til Ugen på Tværs her på TV Ishøj. Vores udsendelse i aften handler om kommunalvalget her i Ishøj. Der var for mange lagt op til et spændende valg. En spænding, der holdt sig helt frem til midnat, hvor det endelige resultat forelå. Valget ændrede ikke noget ved mandatfordelingen partierne imellem. Socialdemokratiet bevarer således deres 10 mandater. Partiet fik med 7.239 stemmer en fremgang på 3,7% til 58,3% af alle stemmerne. På to af de socialdemokratiske pladser vil der være nye ansigter, når det nye byråd tiltræder 1. januar 2002. Det er Said Ahmed Özkan og Ahmed Degimenti. Hos SF er der ingen udskiftninger. Partiet gik 3,1% tilbage til 9,1%. Venstre skifter heller ikke nogen taburetter ud, men de gik 4% frem til 13,7% af stemmerne. Dansk Folkeparti fik en mindre fremgang på 0,6% til 9,2%. Her er Liselotte Maj-Britt Jørgensen et nyt ansigt. De konservative gik 1,7% tilbage til 5,5%, og her er John Halborg ny. Selvom mange har været interesseret i at følge valget i tirsdags her på TV Ishøj, så har opmærksomheden givetvis været delt med folketingsvalget på de landsdækkende kanaler. Derfor bringer vi nu et sammendrag af valgaften. God fornøjelse. Det var en frysende forsamling, der stod og ventede uden for Ishøj forsamlingshus i morges på at komme ind og sætte deres krydser. Indenfor var der travl aktivitet, de sidste lamper blev sat op, og gardinerne på valgboksene blev rettet til. Og her kommer så valgstyren Leila Ditlev. Leila Ditlev, du har netop åbnet valget her i Ishøj Landsby. Og det gør du, fordi du er valgstyrer herude. Hvorfor er det lige dig, der har fået det værv? Ja, vi plejer jo gerne at give værvet til dem, der sidder i byrådet. Og i mange år har det jo været Ole Bjørstorp, men i og med, at han er blevet borgmester, så er jeg så blevet forfremmet og fået værvet. Skal du være herude i Ishøj Landsby hele dagen og forholde dig til, hvordan tingene de foregår? Jamen, jeg bliver her hele dagen, og jeg er jo selv med til både at udlevere sedler osv. Så jeg er her hele dagen, ja. Kan man godt få hele dagen til at gå herude? Ja, det går faktisk hurtigt. Nu er der sådan lidt pres her fra morgenstunden af, og så bliver der lidt stillestand i løbet af formiddagen. Men så kommer der nogen, hen aften bliver der knald på. Det plejer faktisk altid at gå godt og være en meget sjov dag. Og en spændende dag selvfølgelig. Leila Ditlev, du er jo også selv på valg. Er der nogensinde nogen, der sådan har været mistroisk overfor, om nu I selv har sådan puttet en 200-300 falske stemmesedler ned i urnerne? Det har jeg aldrig observeret heroppe, og det er jo sådan, at når den første vælger kommer ind, så er alle boksene jo åbne, og de ser, at der ikke ligger noget i, og så sætter vi lås på, og så glider det resten af dagen. Nej, det har vi ikke været. Ja, det var jo et borgerindslag, som vi så her fra da valgdagen den startede i forsamlingshuset, og nu vil vi alle tale lige godt være sikre på, at vi har både billede og lyd igennem op fra forsamlingshuset. Ja, jeg står her i forsamlingshuset, hvor man har oplevet en helt utrolig valgdeltagelse. Langt over 900 mennesker har allerede været at stemme, og der kommer stadigvæk vælgere halsen ind i valglokalerne. Og man regner med at nå op på omkring 95% af borgerne, der har stemt herude i Ishøj Landsbys forsamlingshus. Og hvad de har stemt, ja, det vender vi tilbage til og vil fortælle om godt en times tid, fordi at Ishøj Forsamlingshus er det sted, der først er færdig med at stemme tæller op her i halv aftenen. Ja, tak for det. Vi var da helt sikre på, at der bare var billede og lyd igennem fra forsamlingshuset den her gang. Vi kan sige, at da klokken var 19 her, ja, der fik vi tallet ind, der viser, at det faktisk er et rekordvalg. Hvor stemmeprocenten var på det tidspunkt samlet 77,6%.
Og hvorimod 1997, ja, der var den kun på 62,5. Og det må jo være, ja, det er jo svært at sige Ishøj, men man har jo talt om, at på landsplan, der handlede det jo om, at folketingsvalget ville trække stemmeprocenten op, også i kommunerne. Men man må sige, at kommunalvalget i Ishøj er jo specielt spændende den her gang, men også det kan i sig selv have trukket procenten op. Og så kan vi sige, at på landsplan, der er stemmeprocenten 68,1% til by- og amtsrådsvalget. Og det er også en rekord, fordi det i 1997 var det 53,5%. Og så skal vi lige kigge her. Men interessen for valget forud, altså en ting er at gå hen og sætte sin stemme og være interesseret i det, men hvor meget interesserer man sig egentlig for hvad det egentlig er, man stemmer på, det har vi været ude og lave en vokspop om. Nå, jeg får at vide det ikke. Den, hvad er det så? Nå, jamen det er det slet ikke. Det kommer vi til med vokspoppen. Ja, men det er dagen, der gik. Christian Christoffersen har været ude med et reportagehold og kigget på, hvordan den gik. Det kommer her. Ja, solen har skinnet fra en blå himmel hele dagen. Det er dejligt vejr her tirsdag den 20. november, hvor folk skal ud og sætte deres kryds. Det er man selvfølgelig glad for, dels på rådhuset, men også folk rundt omkring, at det er godt vejr, når man skal ud og stemme. Men man er også glad for det, fordi man ved, at når det er godt vejr, så er der højere valgdeltagelse. Valgdeltagelsen til et kommunalvalg, den ligger på sidste gang for eksempel, var den på 68,3%. Det er ikke sådan voldsomt meget, ikke i forhold til et folketingsvalg, hvor valgdeltagelsen ligger op omkring over de 80% her i Ishøj. Men der er altså større interesse for det her folketingsvalg, kan man se per tradition. Det, der så er spændende dengang, det er at se, om det er noget, der vil have en afsmittende virkning i og med, at folk skal ud og stemme til folketingsvalget også. Om der så er flere, der går hen også og stemmer til kommunal- og amtsrådsvalget, når de nu alligevel er ude, eller om de går forbi de valgbokse. Det kan man se på valgstederne her i løbet af dagen, fordi man hele tiden holder øje med de her stemmeprocenter, så det bliver spændende at se i løbet af dagen, hvordan det kommer til at udvikle sig. Men det er altså noget, man holder øje med inde på valgstedet. Herude foran valgstederne, der er også noget, der skal holdes øje med. Det er nemlig trafikken. Og Jan, det er jo jer, der har den chance med at stå herude. Hvad er egentlig jeres opgave? Det er at sørge for, at invalidparkeringen er fri hele tiden, når der kommer invalidebiler, og så er de ikke parkeret på fodgængerovergangen. Men hvad er det, der er problemet? Altså, kan folk ikke finde ud af at parkere, eller hvad? Jo, men det er ligesom, at der kommer en boom. Altså lige pludselig, så kommer der en hel masse op og skal stemme på en gang, og så er der ikke parkeringspladser nok. Og så er vi imod, fordi så parkerer de på vores fodgængerovergang, og så kan man ikke komme over. Så bliver vi nødt til at henvise dem ned til parkeringen nedunder. Men kan I også komme ud for, at I er nødt til at spærre parkeringspladsen af simpelthen? Nej, det har vi ikke været ude for endnu. Kan I mærke, om hvor høj stemmeprocenten er? Er det noget, I kan mærke, om folk kommer i stimer, hvis der er mange, der skal ud og stemme? Ja, det tror jeg godt, vi kan. Altså, hvis vi farer ud hele tiden, og der kommer mange biler hele tiden, så er der mange, der skal ned og stemme. Kan I så mærke forskel på det her med, om der er flere, der stemmer, for eksempel til et folketingsvalg? Ja, det ved jeg ikke rigtigt. Ja, det kan vi jo nok. Det er jo her, det er jo dobbelt, så der kommer rigtig mange mennesker. Jeg tror, det er noget med 3.000 mennesker, der skal komme her i dag. Man har snakket noget omkring, at netop det her med, at der var så mange valg på en gang, at det kunne give kø. Tror du, at det er noget, man vil opleve her? Ja, det tror jeg helt bestemt. Jeg var nede og stemme her til morgen, og der var allerede kø. Og det vil så blive ekstra forstærket her i aften, inden valgstederne lukker? Ja, det er jeg helt sikker på. Der kommer rigtig mange. Tror du også, der vil komme kø her på parkeringspladsen lige frem? Det tror jeg også. Der bliver meget lavet, så vi står to mand her til aften. Så er vi kommet til Ishøjs tredje største valgsted. Det er jo Strandgårdsskolen. Og Kurt, hvordan er valget forløbet indtil videre hernede? Det er løbet over alle forventninger. Hvad er din rolle i på sådan en dag her? Der er jo mange ting, der skal holde styr på. Min rolle? Jeg sidder som formand for det her valgsted, og det er en altid rolle. Man skal gå ind og hjælpe her og der alle vegne, og man skal have en finger på pulsen om, hvad der sker på valgstedet, og så har jeg min valgsekretær til at hjælpe mig også, så han laver det praktiske, og så må jeg lave det sådan lidt. Og selvom det udefra umiddelbart kan godt se stille og fredeligt ud, folk sidder stille og roligt på deres pladser, altså dem, de valgtilforordnede, så var du faktisk lidt stresset, da jeg kom, fordi så er der noget med, at folk skal have pauser og sådan nogle ting. Ja, der sker jo altid noget, når folk de skal have pauser. Så skal vi, mens der er nogen, der har en pause og skal have en tår kaffe, så skal pladserne jo besættes alligevel. Vi kan jo ikke lukke valgstedet, så må jeg gå ind og sætte mig et sted og et andet sted
at finde ud af, altså vi skal jo have det til at køre alligevel. Udover det rent praktiske med at få afviklet valget, så holder I jo så også øje med det her med stemmeprocenten. Hvorfor gør I egentlig det? Jo, det er jo for at se, hvor vi ligger henad i sådan over for de andre valgsteder også, men også altså vi ser, om der er fremgang i afgivende af stemmer, og det er der jo denne gang. Og nu, ja, har du et tal på stemmeprocenten nu her, hvor klokken den nærmer sig 11? Ja, jeg har et nøjagtigt tal fra, da klokken var 9. Der var vi oppe på 9,5% til byrådsvalget og 13,4% til folketingsvalget, og det er jo cirka en fremgang på lidt over 3% begge steder. Det vil sige, at der er cirka 3% flere, der har stemt på nuværende tidspunkt? Ja, end der plejer at være på det her tidspunkt. Hvad siger det dig erfaringsmæssigt? Er det sådan rent tilfældigt, at folk stemmer tidligere på dagen, eller kan det godt betyde, at I får en højere valgdeltagelse? Jeg vil jo håbe på, at det betyder, at vi får en højere valgprocent. Vi er jo kendt for ikke at have for høj her på Strandgårdsskolen, så det glæder mig, at folk er kommet. Og det her med jeres valgdeltagelse, det hænger vel sammen med det her med, at der er mange indvandrere, der bor i jeres område? Ja, det gør det jo, fordi at når man ser på tallene, så har vi jo noget med til folketingsvalget ca. 2.500, men til byråds- og amtsrådsvalget har vi 3.400. Så det er jo bebyggelsen, sådan set, der er. Det vil sige en forskel på næsten 1.000, som ikke kan stemme til folketingsvalget? Ja. Hvis vi lige vender tilbage til det her med stemmeprocenterne, så var der var jo mange flere, der større procent, der havde stemt til folketingsvalget, end der var til byrådsvalget. Hvordan kan det være? Ja, det kan jeg jo så ikke svare på af gode årsager, men jeg vil regne med, at folk er blevet mere fokuseret på valget på grund af den korte valgkamp, der har været. Ja, det er jo tit, at man til sådan et valg her også kan komme af med penge, og det er altså indsamlinger. Hvordan bærer man sig ad som indsamlingsorganisation med at komme ud og lave de her indsamlinger på valgstederne? Det gør man blandt andet ved, altså jeg har meldt mig som indsamler, fordi jeg hørte en annonce for det i radioen. Der har også været tv, og der er også masser af plakater, der hænger rundt omkring i landet. Så på den måde ved at gøre folk opmærksomme på det og samle en masse frivillige, som gider at gøre et stykke arbejde for andre mennesker, altså fordi vi arbejder uden løn. Så sidder du her på Strandgårdsskolen, men så vidt jeg har set rundt omkring, så er der ikke nogen på de andre valgsteder? Nej, det er der ikke. Desværre er det sådan i Ishøj, at der ikke er nogen, der har tilmeldt sig til indsamler. Så jeg er faktisk også koordinator i det her område, samtidig med indsamler. Hvordan reagerer folk på det her, når de kommer ned og stemmer, at der også sidder en og samler penge ind? Jeg tror faktisk, desværre, at de fleste folk de bliver ret forvirret. Jeg stod derovre i midten, før mellem folketingsvalget og kommunal- og amtsrådsvalget. Og folk de kan simpelthen ikke overskue, at de skal stå med to valgkort og stemme to steder, og samtidig skal de overveje, hvor mange småmønter de har i deres pung, om de skal støtte Red Barnet. Nu ligger der også det i det, at netop det her med ulandsbistand, det har faktisk været et valgtema i år. Ja. Tror du, det betyder noget? Ja, det tror jeg faktisk også. Jeg ved ikke, hvor meget folk de tænker over det. Men jo, lidt har det nok at sige. Men jeg ville nærmere tro, at folk så fik mere lyst til at give ulandsbistand, fordi valgkampen har været så grov på det område, synes jeg. Du har lige været inde og stemme. Har du stemt både til folketingsvalg og kommunevalg og amtsrådsvalg? Alle tre, ja. Plejer du at stemme til alle tre? Nej, det gør jeg ikke. Hvordan kan det så være, at du alligevel har gjort det denne gang? Fordi jeg synes, vi trænger til en forandring. Og det gælder så både landspolitisk og kommunalt? Og amtspolitisk også, ja. Jeg er jo andre, der står for administrationen af sygehusene, og det synes jeg ikke kører som det burde gøre. Men tror du generelt, at folk stemmer mere til byrådsvalg og amtsrådsvalg, når nu der er et folketingsvalg alligevel? Jo, det tror jeg hjælper meget på det. Så skal man ikke gå lige så mange gange, vel? Så, fint nok. Har du stemt til alle tre valg? Ja, det har jeg. Hvordan kan det være? Man må være aktiv, altså det gælder jo mit område, og så folketingsvalget er altid interessant at stemme til. Det er jo det, der har været fjernsynet, det kan man jo sådan ikke lade være interesseret sig for. Hvis det nu kun havde været byråds- og amtsrådsvalg, havde du så stemt alligevel, tror du? Muligvis ikke, nej. Jeg overvejede faktisk her til det sidste, om jeg ville gå ind og stemme, men altså for den gode samvittighed, så gjorde jeg. Så nej. Hvad tænker man så, når man står der, og man egentlig kun har tænkt sig at stemme til folketingsvalg? Tænker man så, at så får din stemme alligevel også til det her? Så noget lignende, ja. Og noget af det samme som til Folketinget, så får de også en stemme her i Ishøj og amtet.
Du har lige været inde og stemme her. Har du stemt til alle tre valg? Ja. Plejer du også at stemme til byråds- og amtsrådsvalg? Ja, det gør jeg. Så det har ikke været noget med, at du har tænkt, at nu var der alligevel et folketingsvalg, så skulle du også stemme til byrådsvalg? Nej, det er det ikke. Tror du, at der er større interesse for valget her, når det er et folketingsvalg? Ja, det tror jeg faktisk. Har du stemt til alle tre valg? Nej, det vil jeg ikke. Jeg er nok med at finde ud af det. Jeg er gammel socialdemokrat, der det har altid været. Så fik jeg røv for den gamle. Men du har stemt til folketingsvalg? Ja, ja. Og hvad har du så mere? Jeg var folketing, jo. Jeg var... Hvad for en var folketing? Det var den gule. Men er det forvirrende, er der så mange valg? Ja, det er alting for mig. Jeg kan ikke engang vaske, så kan jeg ikke trykke på de rigtige knapper. Jeg har bare været oppe og stemme. Har du stemt til alle tre valg? Det har jeg. Hvorfor har du det? Det er pligt for mig. Plejer du at stemme til alle tre valg? Det plejer jeg. Så det er ikke noget med, at du har tænkt, at nu var der folketingsvalg, og nu skulle du alligevel også stemme til byrådet? Nej, jeg kommer bare... Stemmer, som synes jeg, det er mit pligt. Til et rigtigt valg, der hører mange traditioner. Blandt andet så er der noget om noget valgflæsk, Torben. Jamen, kan rigtigt. Du byde på noget? Ja, det kan jeg godt. Jeg har fundet en lille sød artikel her omkring valgflæsk. Det er jo et udtryk, der bliver brugt lige så snart, at et valg nærmer sig. Og det var der heller ikke mere end lige udskrevet, før man sådan på e-mails kunne læse spørgsmålet om, hvad valgflæsk egentlig er. Ovenkøbet så står der også her, at det kan spises med en stemmegaffel, for det ikke skal være løv. Men det kan næppe overraske nogen, at ordet ikke er så forfærdeligt gammelt. Det går nemlig tilbage til anden halvdel af 1800-tallet. Og det skal naturligvis ses i lyset af den almindelige valgret, der bliver indført i forbindelse med grundloven i 1849. Og på den tid så indgår glosen flæsk i mange forskellige talemåder, hvad der vel er en afspejling af tidens kostvaner, gør det også. Og nogle af dem har overlevet. Endnu i dag kan vi tale om at sidde på flæsket, og hvad betydning det så i øvrigt har. Og den anden kan være, at man har sit på det tørre, og sådan kan man blive ved. Faktisk går udtrykket også tilbage til, man kunne nemlig betegne noget med, at man sidder med nogle valgkameler. Og det ophavet til det udtryk, det finder man i Matthæus evangeliet, hvor man taler om at sluge kameler, og sådan kan vi blive ved over i hele kostforretningen, når det også handler om valg. Men vi blev snydt for en vokspop før, Henriette. Ja, det gjorde vi. Vi blev snydt for en vokspop. Og en vokspop er jo noget med, hvor man går ud og hører om befolkningens eller folks mening omkring nogle ting. Og det skal vi lige præcis, når vi skal høre om ishøjborgernes interesse for valget. Stemte du ved sidste kommunalvalg? Ja, godt. Hvad så med denne her gang? Skal du stemme der? Ja, helt sikkert. Hvorfor siger du det helt sikkert? Hvorfor vil du stemme? Jeg synes, det er vigtigt at engagere sig i det by og det kommune, man bor i. Er det lige så vigtigt til kommunalvalg som til andre valg? Ja, det synes jeg, det er. Hvad med dig? Stemte du ved sidste kommunalvalg? Nej, det gjorde jeg ikke. Det gjorde jeg ikke. Der var jeg ikke blevet 18 endnu. Så. Men denne gang så er du blevet 18. Skal du så stemme nu her på tirsdag? Ja, det skal jeg sammen med faren. Så. Hvorfor har du valgt at gå ud og stemme? Det var første gang. Det ved jeg så ikke. Det ved jeg ikke. Ingen anelse. Er det dig selv, der har truffet beslutningen om, at du skulle ud og stemme? Ja, det har jeg. Jeg skal ud og sætte et kryds, ja. Så der er ikke nogen, der har sagt, at nu du bør altså gå ned og stemme? Nej. Vi har boet i kommunen, og jeg synes, at det er hver borgers pligt at gøre sit med. Og det kan man så godt være at stemme. Stemte du ved sidste kommunalvalg? Ja. Og hvad så med denne gang? Skal du også stemme her? Jo, jeg har gjort. Op i kommunen, brevstemme. Du har stemt allerede simpelthen? Ja. Hvorfor synes du, at du skal stemme til kommunalvalget? Ja, fordi vi bor her i Ishøj, eller alles i andre kommuner eller Ishøj, så vi stemmer, og vi skal vælge nogen. Er det vigtigt for dig at kunne stemme? Betyder det noget for dig, at du kan gå ned og stemme? Jo, fordi jeg er liv, og hvis jeg ikke går det der, det betyder, at jeg bor ikke her. Det er mening. Altså, det er den eneste indflydelse, man har. Er det også en, hvad skal man sige, en pligt at stemme?
Jeg mener ikke, det er en pligt at sætte et kryds. Altså, det er nok en pligt at tilkendegive sin mening. Altså, det kan man også gøre ved at aflevere blankt. Stemte du sidste gang, der var kommunalvalg i Ishøj for 4 år siden? Nej. Det var 1 år, jeg kom med, ikke? Det var derfor, det var jeg ikke. Så du har boet her 1 år? Ja, det var det. Jeg var nu 5 år, ikke? Mm. Men nu kan du så stemme til kommunalvalget her på tirsdag. Har du tænkt dig at gøre det? Jo, det har jeg ikke tænkt, men det var ikke helt præcis, ikke? Skal jeg sige til min par? Du ved ikke helt præcis, hvad du vil stemme på? Nej, men jeg tænker, hvis det er til mig, ikke? For eksempel, jeg er en udlænding, ikke? Mm. Hvordan det bliver gode nok til mig? Mm. Så jeg tænker bare, jeg simpelthen sådan. Men hvorfor vil du stemme? Synes du, det er vigtigt, eller hvad? Jo, selvfølgelig, fordi jeg skal stemme, hvem bliver borgmester til mig, ikke? Mm. Hvem tænker mig? Mm. Ja. Ja, Ishøj er jo bredt repræsenteret. Heldigvis, der er mange forskellige meninger og holdninger og forskellige kulturer. Nu skal vi ud til landsbyen, som er en mere ensartet befolkningssammensætning. Og der skal vi være med til lukkeceremonien, som kommer til at foregå om et lille øjeblik. Ja, vi står her uden for forsamlingshuset, hvor vi venter på, at valgstyren skal komme ud og lukke valget. Det har været en meget travl dag herude i Ishøj Landsby, hvor de 16 mænd og kvinder, der har stået for at få valget til at køre, virkelig har arbejdet hårdt. Men det er gået let og elegant herude. Og der har højst været køer herude på omkring en 4-5 minutter. Men her kommer Leila. Og du skal erklære valget for lukket. Ja, vi har gennem årene haft en tradition heroppe i Ishøj Landsby for, at vi spørger ud nord, syd, øst og vest, om der er flere, der ønsker at stemme. Så det vil jeg selvfølgelig også gøre i dag. Så jeg siger, er der flere, der ønsker at stemme? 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 Det ser ikke ud, som om der kommer nogen løbende. Men så lad os gå ind. Vi går nu igennem døren. Du låser ikke døren, kan jeg se. Nej, det gør jeg ikke, fordi det er jo en vedtagelse, at hvis der er nogle borgere, der har lyst til at overvære optællingen af byrådets kommunale amtsrådsvalg, så er man jo velkommen til det. Så derfor så har vi ikke nogen tradition for at lukke dørene efter okay. os. Men lad os gå ind og kigge. Ja. Og Leila, hvad sker der nu? Ja, nu sker der jo det, og nu går vi jo i gang med at tælle op. Det er jo det, vi har gået og glædet os til hele dagen. Og det, der sker nu, det er, at der bliver 3 optællinger. Derinde foregår der optælling af folketingsvalget. Her foregår optælling af amtsrådsvalget. Og nede bagved foregår optælling af kommunalvalget. Og det, der sker, det er, at man tæller op for alle 3 valg på én gang. Der er i dag taget ekstra mandskab ind for forvaltningen, så vi kan blive hurtigt færdige og komme med nogle resultater. Det, man så gør de enkelte steder, det er, at først så får vi jo væltet alle stemmesedlerne ud på bordene. Og så begynder man at grovsortere. Det vil sige, at man samler først partierne. Og når man har samlet partierne, så begynder man at dele op i partilister og i personlige stemmer. Og når så det sker, så begynder man at dele ud på de enkelte kandidater. Så det er den proces, der går i gang nu. Hvor lang tid tror du, der går, inden I er klar heroppe med et resultat fra kommunalvalget? Det plejer at være hurtigt i landsbyen. Der er lidt konkurrence mellem de forskellige afstemningssteder, så må ikke vi er færdige med et resultat på kommunalvalget omkring 9:15. Hvordan er det gået med stemmeprocenten i dag? Ja, jeg har lige fået de sidste tal, og den siger, at til byrådsvalget var der 91,3, der stemte, og til folketingsvalget var der 91,8, der stemte. Og det er meget flot i forhold til sidst, fordi der var kommunalvalget på 77,5 og folketingsvalget på 89,4. Så helt oplagt mange flere stemmer til kommunalvalget denne gang end sidst. Og vi siger tak herfra. Vi vender tilbage igen om en times tid med et valgresultat og tilbage til studiet. Ja, tak til Karen. Jeg har en lille ting her, inden vi skal starte en vokspop, og det er, hvor går sofavælgerne i grunden hen? Og det kan man sådan spørge sig selv om. Hvem er det egentlig, der er kommet og stemmer flere i dag?
Samfundsforskeren Christian Albrecht Larsen ved Aalborg Universitet siger, at dem, der kommer op af sofaen i dag, højst sandsynligt stemmer på Socialdemokratiet eller Socialistisk Folkeparti. Nu får vi jo se, hvordan det går her i Ishøj. Christian Albrecht Larsen mener, at det er de yngste, de ældste og de ufaglærte, der kommer flere af til stemmeurnerne i dag, eller ikke kommer, fordi nu er det jo slut, men er kommet. Og så skal vi høre en lille vokspop om, hvordan stemmeprocessen den egentlig er. Hvordan beslutter du dig, hvor du vil sætte dit kryds? Jeg har altid sat det samme sted, så der sætter jeg det igen. Men det er ikke noget med, at du kigger for eksempel på valgbrosyrer, der kommer ind ad døren, eller fjernsyn, eller snakker med folk om politik? Nej, overhovedet ikke. Det kan selvfølgelig bekræfte dig i nogle ting, når du følger med i valgkampagnen og alt det der, men altså, jeg ændrer ikke min stemme af den grund. Jeg snakker med mange fra klassen også, om hvad de også stemmer her i kommunen, ellers så er det også, hvad der ser i fjernsynet. Altså det er nok den udvikling, som jeg selv er i. Altså der, hvor jeg er nu med min familie, ikke? Så må man stemme ud fra, hvad der påvirker, hvad de gør for os nu. Det skifter så hele tiden. Jeg kommer meget på gården, og hvor Ben Skov, byrådsmedlem, der ham stemmer jeg på. Det er overhovedet ikke nogle af de der ting. Det er nogle ting, jeg har sat mig politisk ind i for mange år siden, og har nogle ideologiske betragtninger om, hvad jeg synes, der er rigtigt, og det parti stemmer jeg på. Det er altså fjernsyn, og jeg læser aviser, og jeg snakker altså med menneskerne og vores community. Radio, tv, men det er i høj grad også andre mennesker, og så er det jo også, hvordan partierne forholder sig til forskellige ting, som er mine mærkesager igennem den tid, der er gået, og ikke kun op til valget. Hvor får du informationer om de lokale partier fra? Gennem brevsprækken og lokalavisen. Har du sat dig ind i de lokale partiers valgprogrammer? Nej, ikke endnu. Jeg har lidt travlt. Nu arbejder du så i kommunen, men hvor meget følger du med i selve driften af kommunen? Har du nogen idé om størrelsen på det kommunale budget, for eksempel? Nej, det har jeg ikke. Det handler nok mest i forhold til mit eget arbejde og hvordan kommunen, hvad deres holdning er i forhold til det, jeg selv laver. Har du sat dig ind i nogle af de lokale partiers valgprogram? Nej, jeg føler ikke, jeg føler ikke helt med i det store politik, men... Hvor meget interesserer du dig for selve kommunen? Følger du for eksempel med i, hvad man bruger pengene på, og hvor store budgetter man har? Nej, egentlig ikke rigtigt. Overhovedet ikke. Kun i det, jeg stemmer på. Hvis du nu skulle have nogle informationer om de lokale partier, hvor ville du så få de informationer fra? Og vil jeg hente den på internettet, tror jeg. Hvor meget interesserer du dig for selve kommunen? Ved du for eksempel, hvor stort budgettet er til næste år? Nej, det har jeg ingen idé om. Hvordan får du noget at vide om de her forskellige politiske partier? Hvor kommer den? Lokalavisen. Det er lokalavisen? Ja, lokalavisen. Hvor meget har du sat dig ind i hele kommunen? Altså, ved du for eksempel, hvor stort deres budget er? Nej, det ved jeg altså ikke. Men jeg ved, hvor mange indbyggere der er. Min datter er nummer 20.000 her i Ishøj Kommune. Har du sat dig ind i nogle af de politiske partiers valgprogrammer? Jeg har forstået det så langt, at de stort set er mange til hinandens. Så... Hvor får du de her informationer fra om de forskellige politiske partier? Hvor henter du det fra? Det henter jeg fra TV og radio. Hvad med de kommunale informationer? Ved du for eksempel, hvor stort det kommunale budget er her til næste år? Nej, det ved jeg ikke. Har du nogen idé om det? Jeg tror, det ligger i størrelsesordenen 250-300 millioner. Men jeg er ikke sikker. Ja, det ved jeg ikke, det er rigtigt. Vi læser og gennemlæser hvert år budgettet og hvad de går til, især pengene. Ja, vi har en lille beklagelig rettelse, vi lige fik ind, fordi da vi refererede samfundsforskeren Christian Albrecht Larsen fra Aalborg Universitet, så sagde vi, at, eller påstod vi, at dem, der kommer op af sofaen i dag, eller var kommet op af sofaen i dag, højst sandsynligt var stemmer, der gik til Socialdemokratiet og Socialistisk Folkeparti. Og rettelsen går på, at det er ikke Socialistisk Folkeparti, men derimod Dansk Folkeparti, det handler om. Undskyld den lille fejl. Så skal vi til en vokspop mere omkring forventninger. Hvad forventer du af det kommende byråd her?
Ja, jeg forventer, at der er nogle ting, de laver om på, som jeg og min kone har henvendt os om. Så er det jo selvfølgelig skolerne, at de også bliver renoveret, som de skal. Ikke? Så det forventer jeg, at der sker noget. Så du har simpelthen stillet nogle konkrete krav til kommunen? Ja, det har jeg. Og det er så skole, og det er så sundhed. Føler du som borger, at det er noget, der nytter? Er du gør opmærksom på nogle ting? Ja, det gør det. For når vi selv har ringet til borgmesteren, så tager han selv telefonen i hånden og svarer på tingene. Så det synes jeg, det går fint. Det gør det. Ikke de helt store forventninger. Overhovedet ikke, faktisk ikke nogen. Hvis du nu skulle komme med et godt råd til dem, hvad skulle de så gøre i den næste valgperiode? Ingen anelse. Ingen anelse. Kør den nogenlunde ligesom det er nu, ikke? Fortsæt samme gode stil. De har gjort meget til os. Så nu, så hver gang det menneskerne skal tænke, at nu skal det der og det der og det der, og de gør jeg. Det er ikke nogen special, vi skal sige, at de skal have det der og skal have det der. Ja, de opfører sig ordentligt, altså, hvad kan jeg sige? Det ved jeg selvfølgelig ikke. Det har jeg aldrig beskæftiget mig så meget med det kommunale. Hvis du nu skulle komme med et godt råd til sådan et byråd, hvad skulle det så være? Take the money and run. Det er okay, tror jeg. Og det kommer masser af ting. Det er til for eksempel nye boliger til studier, tror jeg. Ja, det kommer masser af, tror jeg. Det er okay. At det bliver en bedre kommune at bo i. Og vi bliver generelt får det bedre generelt. Ikke kun kommunevalget, men også amt og regeringen. Og har du et godt råd til de kommunalpolitikere, som nu bliver valgt ind? Det ved jeg ikke lige på stående fod, hvad det skulle være, men for min synspunkt et bedre indvandrerpolitik, end de fører generelt. Jeg forventer, at der bliver lidt mere for børnene. Sport og sådan noget. Men jeg forventer, at de er engagerede. Jeg synes jo, de har gjort det glimrende indtil nu, Ishøj, så jeg forventer i hvert fald samme høje standard. Har du et godt råd til et kommende byråd, til noget, de skulle tage sig af? Børnene. Jeg sidder her og kigger på tallene fra byrådsvalget i 1997, så er det jo indlysende klart, at der er noget, der er spændende netop i det valg her. Der fik Socialdemokratiet dengang 5.654 stemmer. Og af dem, der fik Ishøjs tidligere borgmester Per Madsen alene de 3.619. Ole Bjørstorp, han fik 235 stemmer, så der er jo i allerhøjeste grad noget, der skal hentes ind her til ved dette byrådsvalg. Men det vender vi jo tilbage til senere, så får vi jo sådan lidt mere realistiske tal på bordet. Men vi skal se et bondindslag, fordi vi skal se anden del af dagen, der gik. Ja, så er vi kommet ned i centersalen, som jo er Ishøjs største valgsted. Ole Bækman, hvor mange er det, der skal stemme hernede? Det er, som du siger, kommunens største valgsted, og der er 3.994 stemmer, der kan afgives på dette valgsted. Men der er så igen lidt forskel på, om det er til byrådet, eller om det er til Folketinget? Det er korrekt. Hvis det er til folketingsvalg, så er det som regel altid lidt lavere. Fordi der er mange mande, etnisk oprindelse end dansk, der har lov til at stemme til kommune- og amtsrådsvalget. Det har de ikke lov til folketingsvalget, og det er på 3.761 efter tallene. Har I så kunne bemærke, om der er en forskel i stemmeprocenten til det ene og det andet valg? Ja, i øjeblikket er det faktisk sådan, at vi har aflæst tallene kl. 13, og der viser det sig, at stemmeprocenten ved byråds- og amtsrådsvalget, den er på omkring 32,6%, og det er faktisk næsten dobbelt op i forhold til, hvad det var på samme tidspunkt i 97. Det vil sige, at det har været 15-16% sidste år ved samme tid? Ja, det er korrekt. Og for folketingsvalgets vedkommende, det ligger tæt på de 32% også, men der har det været 22% fra folketingsvalget i september 98. Kan I også se, om der nu er det samme antal, der stemmer til det ene eller det andet, eller om der er nogen, der kun stemmer til Folketinget? Og for eksempel overser det her byråds- og kommunalvalg? Nej, det er det ikke. Det er således, at centersalen er indrettet på den her sådan måde, at man starter med at afgive sin stemme til kommune- og amtsrådsvalget, og det er der, hvor der skal afgives to krydser. Og så for ikke at få en flaskehals, så går de igennem stemmeboksen og fortsætter. Så afleverer de stemmeboksen, eller der stemmer her til amts- og kommunalvalget? Amts- og kommunalvalget, ja. Og så fortsætter de over til at afgive deres stemme til folketingsvalget.
det er så en helt anden procedure i virkeligheden, når vi kommer derover. Det er jo første gang i Danmarks historie, at vi har tre valg på samme tid. Vi har aldrig før prøvet at have valg både til kommuner og amtsråd og så folketing på én gang. Det har vel så givet jer nogle ekstra overvejelser? Det er klart. Altså, vi viste jo her i morges, da vi mødte, at pladsmæssigt så er centersalen nok ikke det store problem, men vi på Holmenskolen kunne have store problemer, og oppe i landsbyen der er der måske også store problemer, men jeg tror, de løser det alligevel. Hvad så med vælgerne? Det kan også være svært for dem at finde rundt i alt det her. Ja, det har vi også erfaret lidt her fra morgenstunden. Vi skulle nok have lavet sådan en rød pilrute eller noget af den stil, så vi måtte selv fabrikere nogle pile, sådan, så vi kunne fortælle vælgerne, at de skulle gå fra, når de havde afgivet deres stemme til amtsråd og byråd, så kunne de så gå videre til folketingsafstemningen. Her bag os, der har vi jo, det er jo så det sted, hvor I opsamler alle tallene, kan man sige. Hvad skal det egentlig gøre godt for? Det, der gør for det første, har vi et valgsekretær, som er ekspert på valgloven. Og så har vi en medarbejder fra Folketinget. Hvis der er nogle af borgerne, der skulle have glemt deres valgkort, eller det er smidt væk, eller noget andet, så kan de gå over og få en duplikat. Og så bliver det selvfølgelig registreret som en duplikat. Og så kan de gå over og gå igennem stemmeprocedurerne. Skulle der være opsættende ting, så er det valgsekretæren eller mig selv som valgformand for dette valgsted, at prøve at afgøre tvisten. Det kan være, at jeg kan få dig til at give et gæt på stemmeprocenten. Jeg tror, vi kommer til at se en høj stemmeprocent. Den bliver nok en lille smule højere på folketingsvalg, end den gør på kommune- og amtsrådsvalg. Men jeg tror faktisk, vi slår rekorden på kommune- og amtsrådsvalg. Ved sidste valg i 97, der lå vi på lige knap 68% for kommunen samlet, og der tror jeg, vi kommer op på over 80 på kommunevalget, og Folketinget ser vi nok både 3-84. Er det så det, som gør det spændende for jer til det her valg? Er det at følge med i stemmeprocenten? Det er jo meget spændende, for jeg tror helt klart, at det, at der er udskrevet folketingsvalg samtidig til, som der er udskrevet, eller der er termin for amts- og kommunevalg, der tror jeg, at det er med til at hive nogle flere mennesker ud af deres hjem, og så gå over og afgive deres stemme. Ja, hernede i centersalen, der er nu faktisk rimelig meget aktivitet, og det er klart, valghandlingen er slut her for ikke så lang tid siden, og så skal det ellers gå stærkt med at få talt stemmerne op. Det, der sker, det er, at alle stemmerne, de skal tælles op. Nu er det jo specielt ved det her valg, det er, at det er delt op i tre, og det giver så nogle praktiske problemer. Hvor skal man tælle stemmerne op, og hvordan skal man få alle de her folk organiseret til at tælle op? Rent praktisk har man løst det her i centersalen ved at dele hele området op i folketingsvalg, amtsrådsvalg og byrådsvalg selvfølgelig, som man skal gøre. Så det, der foregår her bag ved mig med de blå stedler, det kan man så se, det er folketingsvalget, og det går selvfølgelig stærkt, fordi at man på landsplan er man interesseret i at få et ret hurtigt resultat af folketingsvalget. Det andet går lige så stærkt. Det foregår så her i midterområdet, hvor man nu har fjernet de steder, hvor folk var inde at stemme. Man kan se, at de er faktisk ved at pille valgboksene ned. De skal pakkes ned her i aften. Det er nu ikke så meget for at rydde op i en fart. Det er mere for, at der skal være plads til at tælle amtsrådsvalget stemmer op her i den her ende af centersalen. Så er der så det vigtige for os i hvert fald tilbage, det er byrådsstemmerne. De bliver rent faktisk slet ikke talt op her i centersalen. De bliver lige nemlig blevet båret væk her klokken 8:01, da valghandlingen var slut. Blev de båret op ad trappen og så ind i foyeren ved biografen. Og der er man så i fuld gang med at tælle op. Så man i hvert fald vil gøre alt for at få talt stemmerne op så hurtigt som muligt, så vi kan få et resultat til de lokale politikere rimelig hurtigt hernede fra. Men nu skal vi tilbage til byrådssekretariatet og til vores valgstudie. Ja, vi er nu egentlig kun for at stille om, fordi Henriette har sat Ole Olsen, kommunaldirektøren, i stævne ude ved valgsekretariatet. Ja, Ole Olsen. Nu står vi herude foran den rødglødende lampe, men det er jo ikke det eneste, der gløder her. Der gløder noget på dine fingre, og det er stemmeprocenterne. Må jeg høre, du har jo simpelthen brændende varme nye tal her. Ja, det er jo ikke mere end 20 minutter siden, at valgstederne lukkede, og vi kan sige, at det har også i Ishøj været rekord for stemmeafgivningen. Jeg har papirerne her fra kommunevalget, og der er vi på 82,6%. Og sidste gang havde vi jo godt og vel 68, så det er jo 14% mere, så det er meget flot. Og til folketingsvalget, der er vi på 85%, hvor vi havde 83 sidst. Så det er jo mange flere stemmer, vi skal tælle op, end vi plejer at gøre. Og vi hørte jo så, at forsamlingshuset var jo
endnu højere, altså over 90%. Det var meget flot. Hvem tror du, der stemmer? Hvem er de sidste? Er det nogen, der ikke plejer at stemme? Eller hvor kommer alle de her stemmer fra lige pludselig? Det er i hvert fald, jeg ved ikke, om det er det samme, men det kan godt være, at det er en del, der ikke plejer at stemme. Men det, vi må måske tænke lidt over, det er jo, der har været rigtig meget pres. Der har været rigtig meget gang i den. Det er 4 år siden, der har været folketingsvalg, og så har man slået det sammen. Og det er jo selvfølgelig derfor, at vi i Ishøj får den meget, meget flotte valgdeltagelse til byrådsvalget. Og det er jo så spændende, hvad det så betyder for resultatet. Er det noget, der tilfredsstiller dig som kommunaldirektør at se, at så mange borgere i din egen by har lyst til at stemme? Jamen det er det da i hvert fald, og det tror jeg, vi alle sammen er meget glade for, at så mange benytter sig af den demokratiske ret, man har, og nogen siger også pligt til at komme ud og stemme. Så det er jo meget flot. Udover at se på her, I kigger jo på valgresultaterne, nu de løber ind. Hvad er det så, man laver, når man er kommunaldirektør i en kommune, på, både for at forberede sig til valget her, men sandelig også på valgdagen, som vi står lige midt i nu, eller valgaften? Ja, forberedelsen, det er jo en meget stor ting, og der er jo sådan en lille del af, for vi er mange medarbejdere, der har været med, og der er virkelig mange brikker, der skal passe sammen, for at det hele fungerer, så vælgeren kan komme, og det kan komme igennem valgstedet, så alle de tilforordnede valgstyrer, ansatte ved, hvad de skal lave. Der skal være mad hele dagen igennem, og så skal det hele være tilrettelagt, sådan så det passer, når vi er færdige her en gang i nat. Og indtil nu så er alt gået rigtig godt. Vi har på vores dagbog kun nogle detaljer, som vi selvfølgelig skal rette til næste gang, men det er gået rigtig godt alle steder. Der har gjort et meget stort stykke arbejde af vores medarbejdere, og de har lavet deres ting. Det kører rigtig godt. Ja, de kæmper stadigvæk heroppe i forsamlingshuset med at tæmme kommunalstemmerne op, men til gengæld så har vi her Tom Vandsted, som har nogle helt friske, dugfriske resultater fra folketingsvalget. Ja, vi har folketingsvalget nu. Ja, det er det arbejde, der på, men vi skulle ringe ind i den hastighed, vi blev færdige. Ja, de har fået 130 listestemmer og 107 personligt. Så skal jeg lige sammen. Det er 237. Og det er Socialdemokratiet, som Tom Vandsted, han her taler om. Nå, så ringer jeg lige igen om lidt. Øjeblik. Hvad skete der, Tom? Ja, vi skulle opgive det som fælles tal. Jeg havde det opdelt i liste og personlige. Men Tom, du har jo allerede fortalt, der er en vinder herude i personlige stemmer. Vil du fortælle os om det? Hvad siger du? Du har sagt, der er en vinder herude i form af personlige stemmer. Hvem er det? Jamen, altså det vi har kigget på personlige stemmer, der står der Anders Fogh Rasmussen på de fleste. Og så på A-stemmerne, der står der Mogens Lykketæft, og på O-stemmerne står der for det meste Pia Kjærsgaard. Men tallene tør jeg altså ikke sige nu, men Venstres listestemmer, det er 275, og Socialdemokratiets er 107, og liste O, Dansk Folkeparti er 115. Jeg skal lige regne. Tak skal du have. Vi går over til Sandy nu, som har nyt fra kommunalvalget. Vi har liste A. Ja, 324. De radikale Venstre B, 29. Det konservative Folkeparti, 90. Centrumdemokraterne, 7. SF'erne, 136. Dansk Folkeparti, 117. Seniorlisten, 6. Venstre, 234. Det giver i alt gyldige stemmer 943. Antal blanke stemmesedler 11. Antal ugyldige stemmesedler 2. Ja, tvivl. Ja. Hvad siger du, jeg har? Nå, der har jeg afgivet stemmer 956. Ikke? Men vi har så en bif på en. Altså, den tager vi i fintælling, og jeg laver den her klar på. Ja, men... Ja, så fik vi altså talt stemmerne op her i Ishøj Forsamlingshus. Og selvom landet, det er jo traditionelt af Venstres højborg, så må man sige, at Socialdemokratiet, de trak altså flere stemmer herude i Ishøj Landsby og de øvrige landsbyer og Ishøj Opland. Men tilbage til studiet, og lad os se, hvor mange kandidater alle de her stemmer, de kan give. Ja, så er vi tilbage i studiet igen, hvor vi i øvrigt har fået en gæst. Det er Ishøjs forhenværende borgmester, Per Madsen. Velkommen til dig. Det var heldigt, at du lige kom ind her, mens vi fik tallene fra forsamlingshuset. 324 fik I, og ved sidste valg 347.
Lidt ned? Ja. Hvad siger du til det? Ja, jeg må sige, at efter den holmgang, der var i forbindelse med Netto-sagen omkring i bebyggelsen der i nærheden af Ishøj Landsby, så havde jeg faktisk været lidt nervøs for, at det gik mere ud over vores stemmetal, end det faktisk har gjort. Så jeg tager det der som et udtryk for, at man har besindet sig i landsbyen. Når vi kigger ned over de øvrige partier, vi har noget rundhyl fra en højtaler et eller andet sted, vi lige skal have skruet lidt ned for. Jeg tror, det er inde i salen. Tak for det. Så Dansk Folkeparti har man jo spået, ligesom skulle være en af et af de black horses her i spillet. De røg jo ind, de fik 117. Ja, og jeg må nok indrømme, at befolkningen i Ishøj, de har igennem de mange år, de har haft problematikken om de mange forskellige nationaliteter i kommunen, fået et noget bedre forhold til de 5.000 af fremmed etnisk oprindelse, som vi har i Ishøj. Og vi sammenligner os jo en gang imellem med andre steder i Danmark, og der må jeg indrømme, at det falder virkelig ud til Ishøjs befolkningsfordel. De er en befolkning, der har forstået at leve sammen med mange nationaliteter og gøre det på en uhyre sober måde. Så når det bliver gengældt af alle fra begge sider, så tror jeg, at vi får en virkelig god fremtid, selvom vi har så høj en procent af fremmedsproget her i kommunen. Men vi har jo prioriteret undervisningen af den meget, meget højt, og det fortsætter vi med, og derfor har jeg stor håb og tro på, at fremtiden bliver en god Ishøj, selvom vi har prøvet både det ene og det andet efterhånden. Og jeg skal høre, Ole, det er vel ved det her tidspunkt, at I er færdige med den første optælling? Ja, vi har fået stemmeprocenten for folketingsvalget her i centersalen, og den er på 88,04%. Og til by- og amtsrådsvalget, der ligger den på 85,6%. Og det er tilsyneladende de højeste, der er givet her i kommunen på et afstemningssted. Og det var faktisk også det, du satsede på, da vi snakkede sammen tidligere i dag? Ja, men sidst vi talte sammen i dag, der sagde jeg, at byrådet nok få samlet omkring 82,5, og vi lander samlet på 82,6, så det var meget godt ramt. Og folketingsvalget kom op på 85,7 samlet i kommunen. Godt. Men det, der man selvfølgelig også venter på, både her og så også op i byrådssalen, hvor politikerne så småt begynder at indfinde sig, det er jo selvfølgelig resultatet af byrådsvalget. Hvor langt er I med optællingen, som vi kan se, så ser det ud som om, at folk har talt op nu? Jeg tror, de er ved at fintælle og sortere dem i bunker. Jeg har ikke hørt noget resultat endnu, men det er nok tæt på. Hvordan foregår det sådan rent praktisk? Altså, man tæller dem op, og så skal de finde til? Først gør man det, at man sorterer dem i, folder dem ud først, og så sorterer man dem på partier, uden at sortere personerne. Og så bagefter kommer man over på partier, og så på enkelte personer. Ja, tak skal I have fra centersalen. Og nu skal vi så se et lille bånd, mener der skal komme nu, hvor Karen Købsted i eftermiddags, eller var det i formiddags, mødte borgmester Ole Bjørstorp. Nu skal jeg have det blå. Første blå, ja. Nå, men stemmeprocenten ser ud til at være lidt højere. Ja, det har man stadig været kanonen meget højere ved centersalen. Nej, det har jeg ikke fået til timen. Er det kanonen meget højere? Ja, i centersalen er strømmen. Det er den her, man godt stemme. Ja, værsgo. Det var den. Så går du hen der og får udleveret din stemme. Det er helt der. Ole Bjørstorp, det er et ganske særligt valg for dig i år. Hvordan oplever du det? Ja, så noget ganske særligt, vil jeg sige. Jeg synes, det er spændende at være på valg. Første gang, kan man sige, som borgmester. Derfor er man også lidt spændt. Men jeg synes, det er en herlig dag. Og det er jo pragtfuldt vejr. Det er ikke så koldt, som det plejer at være i november måned. Og så er der tre valg på én gang. Det gør det mere kompliceret, men også lidt mere spændende, synes jeg. Jeg tror da, at vi vil opleve mange overraskende og spændende resultater fra det ene valg til det andet, også her i Ishøj Kommune. Men jeg synes, det er spændende. Det er en god dag. Sådan føler jeg det.
Men du har vel ikke tid til at nyde det gode vejr, du taler om? Nej, kun lige her, når vi står her ud til markerne oppe i Ishøj Landsby. Ellers skal jeg hurtigt tilbage til Rådhus igen. Jeg er formand for valgbestyrelsen, og vi skal jo så overvåge hele valget i kommunen, og det går rigtigt til at følge med i det hele, ikke? Hvordan gør man det sådan rent praktisk? Ja, man kører rundt til valgstederne, besøger valgstederne, spørger lidt, hvordan det går, og vi får indberetninger fra forskellige valgsteder. Så er der nogen, der skriver ind om et eller andet, som de synes er foregået lidt forkert måske, som skal undersøges med det samme. Så der er hele tiden noget. Man keder sig ikke ret meget. Hvordan tror du, du har det i morgen med den her tid? Altså, det er træt. Men jeg tror, jeg har det godt. Og i morgen starter der også allerede forhandlinger med andre partier. Og så skal vi se, hvad samarbejdsmulighederne er i Ishøj Byråd efter valget. Så hele ugen bliver altså hård, og jeg tror, jeg er meget træt, når vi når frem til lørdag. Hvornår slutter den nuværende valgperiode? Den slutter først den 31. december, så man skifter ved 1. januar. Så vi kører videre med det gamle lidt endnu, selvom vi altså skal forberede det nye. Og det er jo også det, der... Det er sådan lidt ekstra arbejde, kan man sige, til samme pris. Men det hører så med. Jeg synes, det er spændende. Så det er spændende. Jeg synes, det er vigtigt. Det er jo en demokratisk vigtig dag, da det er første gang, vi har tre valg på en gang i Danmark. Men jeg tror, det går godt. Ja, Ole Bjørstorp, velkommen til dig. Tak. Så gik dagen jo. Næsten. Vi har ikke rigtig resultaterne endnu, men godt vejr, det var det jo. Jeg ved ikke mere om at byde dig til valgflæsk, jeg er godt nok blevet en lille smule tørt. Men det vil jeg gerne, men jeg spiser den, når vi to og snakker. det er godt. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre, hvordan har sådan en dag været for dig? Fordi den må have været spændende på en eller anden måde. Det er den også, og jeg har jo ikke prøvet det på den måde at have det fulde ansvar, og så skulle igennem dagen på den måde, som jeg nu har oplevet. Men det meste, man oplever, er jo, at det går stille og roligt. Og så afventer man spændt resultatet, som jo først foreligger meget senere end det, vi sidder på nu. Vi har kun fået et lille resultat indtil videre. Jamen ligger der noget i det for dig? Pierre Bassen var ikke voldsomt overrasket over tallene, hvor vi kan se, at I har fået 324 stemmer mod 347 sidste gang. Vi kan se, at det, der har rykket, og det, der er steget her, det er Venstre og Socialistisk Folkeparti, der har fået lov at gå lidt om. Jamen, jeg er jo kisteglad, fordi efter Netto-sagen havde jeg regnet med, at vi mistede mindst 150 stemmer i landsbyen. Det er jo den risiko, man løber, når man går kraftigt ind for en sag og møder modstand i et lokalt område. Men jeg har nu holdt på, og jeg mente, det var rigtigt i den sag, og derfor var jeg da forberedt på, at vi i Ishøj Landsby vil miste op mod 150 stemmer. Nu mister vi 23, og for mig er det sådan set en lille sejr, fordi vi holder nogenlunde status quo for sidste gang i Ishøj Landsby. Og selvom anti-netto-partierne er gået frem, så går vi jo altså ikke særlig meget tilbage, og det tror jeg bliver afgørende for det her valg i Ishøj. Så jeg er faktisk rigtig glad for resultatet i landsbyen, og vil gerne sige tak for det til landsbybeboerne, at de ikke decideret at gå ind i nogle straffe ekspeditioner. Jeg havde frygtet det værste i Ishøj Landsby, og det er heldigvis ikke sket. Vi er kommet ned i eller ud i centersalen her, hvor det summer af liv, ikke centersalen, undskyld, byrådssalen, hvor det summer af liv. De forskellige politikere, de har efterhånden indfundet sig her. Men ved min side har jeg Kim, og Kim er ved at opdatere de forskellige kandidattal og så videre her. Og indtil videre så har vi fået nogle resultater fra forsamlingshuset. Men Kim, kan det overhovedet sige noget, ved du det, om det samlede resultat? Er det repræsentativt? Det tror jeg ikke, det er. Altså, jeg har ikke den store erfaring med det, men umiddelbart, hvad jeg har hørt fra de andre, så skal vi i hvert fald have nogle af de store områder her noget med, før at vi kan sige noget. Vi skal ikke forstyrre med, at du får sikkert rigtig travlt lige om lidt, når alle resultaterne med. Og jeg begynder at blive øm i knæene, og jeg ligger på knæ her for dig. Godt. Vi skal videre med endnu et bondet indslag, og denne gang så handler det om et af de temaer, som har været et af de største temaer faktisk i valgkampen, og det er temaet om indvandrere. Og Christian Christoffersen har tidligere været ude og tale med to af slagsen. Et af de store spørgsmål i den her valgkamp, det har jo været indvandrere. Hvorfor tror du, at det er blevet så stort et emne i debatten? Min egen personlige mening, det er, at jeg kan se, at Pia Kjærsgaard har scoret mange, mange stemmer på grund af det.
Og så tror jeg, at de andre politikere, de sejler med i den samme båd, og tror, at de kan score flere og stemme på den måde. Er der så en forskel på, hvor meget det fylder lokalt i forhold til, hvad det fylder på landsplan, som for eksempel med Pia Kærsgaard? Jeg tror, det fylder mere på landsplan, end det fylder lokalt. Indvandrere har meget stemmer, ikke? Det tror jeg også, for hvis vi skal blive sølle til udlændinge, ikke? Så kan vi få nogle stemmer fra udlændinge. Men jeg tror ikke, de udlændinge tænker bare sådan, fordi de alle har nogle beslutninger, ikke? Så derfor tror jeg også. Tror du, der er forskel på, hvor meget indvandrere interesserer sig for kommunalpolitik i forhold til, hvordan danskere i øvrigt interesserer sig for kommunalpolitik? Jeg tror, indvandrernes interesse for politik er blevet større her i Danmark på grund af de indvandrerregler, der kommer. Altså de regler, der kommer for indvandrere, der bor her i landet. Så tror jeg, at interessen bliver større og større, fordi det bliver sværere og sværere for indvandrere, der bor. Tror du, at den her debat, der har været dengang om indvandrere, tror du, det er noget, der gør, at indvandrere de bliver mere interesseret i at gå hen og stemme til valget? Nej, det tror jeg ikke, det er ikke de første generation. I vores første generation, der er ikke nogen stemme. Det er helt ikke stedet for. Måske de kommuner vil ikke, måske de tænker bare, så, hvem er god nok. Men de er folk, jeg tænker, de er selv nye danskere, ikke? De tænker bare, de er egen tanker, ikke? Mm. Ja, det er sådan. Betyder det noget, om der er nogle kommunalpolitikere, som er indvandrere, som har etnisk baggrund? Ja, selvfølgelig det betyder, fordi vi, så de siger man ja, de udlændinge også i Danmark, de kan man godt blive, det er alt muligt, ikke? Det er derfor, det betyder meget. Betyder det også noget for, om du interesserer dig for valget, om der er nogen med din etniske baggrund, om du kan stemme på? Nej, det er ikke derfor, ikke? Men jeg kan ikke give min stemme til en udlænding, ikke? Hvis det ikke er mine tanker, og jeg giver bare en dansker for eksempel, ikke? Hvor meget betyder det, tror du, at der også er kommunalpolitikere, for eksempel, med etnisk baggrund? Det betyder en del, synes jeg. Det får i hvert fald nogle indvandrere til at sige, nå, ups, nu er der nogle af vores egne, der er med, så vi må hellere komme ud og stemme og være med til at bestemme, hvad der skal ske rundt omkring os. Er der nogle mærkesager hos kommunalpolitikerne, som du som indvandrer kan bruge, for eksempel? Nej. Det vil sige, de skal ikke føre speciel indvandrerpolitik, de skal føre en generel politik, som du er tilfreds med? De skal ikke bare føre en politik for indvandrere, det skal være generelt for alle mennesker, ikke kun for indvandrere. Er der nogle ting ved de politikere, der sidder der nu, hvor man kan sige, de gør virkelig noget for indvandrere, som du vil gå ind og stemme? Nej, det tror jeg ikke. For eksempel, det tror jeg ikke. Det er masser af mål, de udlændinger, ikke? Og jeg ikke snakker med de rigtige partier, ikke? Så for eksempel Socialdemokrater eller SF eller CD, ikke? Det her, de ikke tænker på de udlændinger, de kun tænker på stemmer nu. De efter stemmer, det vil ikke, hvad skal jeg gøre direkte. Og den familiesamføring, og det om flytninger, det er masser af ting, de tænker bare kun sig selv, tror jeg. Det er kun stemmer. Men skulle de gøre det? Skulle de sige, at vi ville gøre det og det? Have nogle ting, som indvandrerne kunne sige, om det var godt for os? Det var ikke rigtigt. Måske ikke så meget pres på udlændinger. Fordi du ved ikke, det er alt af hvide, eller alt med det er ikke. Det kommer, de presser på udlændinger. Eller nydanskere, ikke, siger vi. Sådan. Så jeg håber, de gør det ikke. Presser på. Ja. Jeg vil bare se her. Niels Borger, velkommen i vores lille studie. Hvad med et stykke indtørret valgflæsk? Nej, tak. Nej, tak. Det er overstået. Ja. Kræfterne er brugt. Ja. Hvem er det, I går efter, eller er gået efter i valgkampen, rent målgruppemæssigt? Jeg synes, vi favner bredt. Og vi har ikke nogen decideret målgruppe. Vi prøver at lægge en realistisk, økonomisk ansvarlig lokalpolitik frem. Og der er lidt af hvert. Vi har gået til valg på at styrke lokale velfærd. De ønsker, vi har haft, både for forbindelse med budgetforhandlingerne og hen over en 4-årig periode, dem har vi finansieret. Så jeg tror, at vores målgruppe den er bred. Og nu skal vi se, jeg tror, vi har en grafik parat, fordi vi har jo fået resultatet fra forsamlingshuset. Og hvis grafikken ellers kan komme på, så kan vi lige kommentere den en gang.
vi skal høre. Den er der. Godt nok lidt svært at se tallene, men vi kan jo se, at I har fået 136 stemmer den her gang, og I fik sidste gang 85. Det er jo en voldsom stigning. Ja. Hvorfor tror du det? Det er jo typisk et område, hvor man kunne sådan forestille sig, det må mere borgerlige partier, som fik stemmer. Jeg tror, at det er den brede appel, vi har i vores program, og så også vores gedigne indsats, synes jeg selv, over de 4 år, der er gået. Og så også i tredje spor, den indsats, den åbenhed, den seriøsitet, vi viste, da hele Netto-sagen kørte på sit højeste omkring landsbyen. Er den sag død nu? Nu er valget sådan snart overstået og sådan noget. Så... Altså, den sag døde jo juridisk, da jeg ihærdigt jo bad Tilsynsrådet om en udtalelse allerede i juni måned, at de juridiske aspekter, sådan som det blev handlet dengang, at de var okay. Men den anden side af det, den politiske, den blev afgjort i huret 22. juni, tror jeg. Ja. Hvordan vil I bruge, skal vi sige, I har fundet flere stemmer i landsbyen den her gang. Og hvilke sager vil I egentlig så gøre for at tilgodese de vælgere i deroppe i landsbyen? Men jeg har jo sagt under valgkampen, for øvrigt op i forsamlingshuset, men også andre steder, at jeg mener, at det kommende byråd skulle lave nogle samarbejds- og udviklingsaftaler med de tre klenoder, vi har liggende op i de områder der, Tranekilde, Torslund og Ishøj Landsby. Jeg ved godt, vi har lokalplaner, men det handler mere om den fysiske planlægning jo. Men at man får en samarbejdsaftale, og ideen har jeg egentlig til det fra mange år siden omkring Strandgårdsskolen. Det var en stor skole engang jo, med 1150 elever. Og så langsomt tyndede elevgrundlaget sig ud, og en masse andre interessenter begyndte at komme ind. Og dengang, jeg tror det er 10 år siden, der lavede man faktisk en samarbejdsaftale omkring hele det, der kom til at hedde Strandgårdsskolekomplekset. Hvem kan bruge hvilken rum, hvilken interessenter kan gå ind i de her bygninger, sådan så alle kan være der. Det er selvfølgelig ikke det, der handler om i landsbyen, men hvis man gør sådan noget, så har man for eksempel nok undgået sådan en fadese, som Socialdemokraterne lavede omkring det at lukke biblioteket og lukke det op lidt senere igen, ikke? Fordi vi var nogle, der protesterede politisk, og så landsbyen igen. Jeg står klar her med Hans Skytte fra Centrumdemokraterne, og I har jo stillet op her for første gang. Det er nu for anden gang, men i hvert fald var I vel ikke med sidste gang, eller hvad? Det var vi. Der var Lene selv, som jeg tror, hendes mand også var med sidste gang. Men der var det sådan lidt mere... I sidste øjeblik, vi kom med det. Nu har vi kørt en valgkamp i 3-4 uger her i Ishøj. Desværre ser det ikke ud til, at vi kommer ind alligevel. Vi har ellers båret borgmesteren op på valgplakaterne rundt omkring i hele kommunen. Og der, hvor vi ikke har båret ham op, der har han faldet ned. Men det, i øjeblik, så ser det så ud til, at han kommer ind med sine 10 mandater, som han havde i sidste periode. Jeg kan se, at jeg ikke læst rigtigt på lektien, men Hans, hvordan er valget gået for jer? Hvordan ser det ud på nuværende tidspunkt? Både på landsplan og her på kommunalplan, der ser det desværre ikke så godt ud. Vi har en lille chance på landsplan, fordi der kan jeg se, at der ligger vi på 1,8, og det kan jo meget nemt gå over. Så måske kan vi få 4 mandater ind der. Men her i Ishøj, der kommer vi desværre ikke ind dengang. Hvad tror du, det skyldes? Det skyldes ikke, i hvert fald ikke, at vores bagland ikke har gjort en kæmpe indsats, og det har de, fordi de har suset rundt hele tiden i alle de uger, det har varet den her valgkamp. Og det er vi meget taknemmelige for, både Lene og mig. Føler I, at I har gjort altså nok i den her valgkamp? Har I gjort jeres skudarbejde for at nå så langt som her til valgdagen? Vi mener, at vi har gjort et kæmpe arbejde, både Lene og mig og også de andre. Og måske er det, fordi vi ikke har kunnet dele nok pjæser ud. Og måske kan folk ikke rigtig lide det, vi står for. Vi står i midten. Det er ligesom det er højre og venstre. Og den højre side, det er den mest ubehagelige for os. Fordi det er med det fremme fjenske. Og der hører vi i hvert fald ikke hjemme. Hverken på landsplan eller kommunalt. Så. Men det ser altså ud som om, at I ikke får nogen kandidater ind i byrådet i år, fordi I ikke har fået mandater nok til det. I hvert fald ifølge de prognoser, som vi har på nuværende tidspunkt.
I er ikke gået ind i valgforbundet, så det kunne være, at I kunne blive reddet på målstregen af den. Vi er gået i valgforbundet med de radikale og SF, men som det ser ud nu, så taber SF et mandat og går ned på en. Og jeg har, det er så vidt jeg har set, så går det til venstre. Og jeg har svært ved at se, at vi så kan få en lige op. Det er meget usandsynligt. Så hvordan, for dig, hvordan står det her valg? Er du en mand, der er ked af det, eller er du trods alt glad, fordi I har gjort, hvad I kunne? Det har da været spændende sidste gang, jeg selv stillede op. Det var 8 år siden på min egen liste. Og der gik det, som det var forventet. I dag der har jeg prøvet det at være med i et team, der har gjort et kanon godt stykke arbejde. Og det er jeg egentlig stolt af. Og det er udmærket. Altså, hvis vi var kommet ind, så var vi kommet ind. Det er vi ikke, og vi kæmper videre. Ja, så du er altså en lidt skuffet mand, men I har alligevel gjort, hvad I kunne for at komme ind? Overhovedet ikke. Det har været en fornøjelse at samarbejde med de mennesker, jeg har samarbejdet med. Godt. Det er flot at bevare. Det gør vi bare. Vi suser derud altså om 4 år igen. Tak skal I have. Finn, du sad og kiggede her i tallene. Vi har jo nu fået resultaterne. Vi har jo forsamlingshuset hjemme. Ja. Og når vi går ind og kigger på de konservative, så fik I jo lidt flere stemmer denne gang end sidst. I fik 90 i forsamlingshuset denne gang, 68 sidste gang. Ja. Går vi i centersalen, så ser det uha ud. I får 231 denne gang mod 290 sidst. Det er jo det, vi kalder nedad. Ikke? Og på Vibeholm skolen, der har I fået 5 mere, 147 mod 142 sidste gang. Hvordan vil du kommentere de tal? Jamen alt i alt, så ser det til at ud til at gå lige op. Og i landsbyen, der kunne jeg næsten forestille mig, det var vores holdning til Netto-sagen, der har givet os lidt flere. Vi holdt jo for på Netto-sagen lige til det sidste. Og i centersalen, det må være nogle af vores kernevælgere, der er flyttet. Jeg kan da dårligt tænke mig, at der er nogen, der er flygtet fra os. Men lad os nu se de sidste par valgsteder, om ikke de skulle have lidt op på det igen. Men alt i alt, så ser det ud til at være et valg, der ligner for 4 år siden. Vi havde håbet på lidt fremgang, men sådan ser det ikke ud til at blive. Hvad har I gjort for at flytte den, synes I selv? Jamen, vi har nok gjort for lidt. Ikke? Altså, vi har nok ikke markeret os nok dengang. Ikke? Altså, det skyldes måske, at erhvervsfolk er lidt travlere folk end offentlige ansatte, som er opstillet for de andre partier. Det kan vel noget af det. Åh, hold op. Det her gælder om at få stemmer, ikke? Jo, det gør det, men der skal også være tid til det. Jamen, er det et krævende job at lægge op til et valg? Du har selv siddet i byrådet her i en del af perioden, ikke? Du tog over efter Kaj. Ja, det er meget krævende. Jeg har siddet alene i et års tid. Og det kræver dobbelt så meget at være enegænger, som det gør, når man er flere. Når man er alene, så skal man samtlige sager igennem fra øverst til bunden af stakken. Ikke? Man har ikke nogen, man kan dele det der med, og det er for mit vedkommende er det et uoverkommeligt job, ikke? Altså, hvis jeg skal forene det med mit erhvervsliv, så skal vi kun have en, så håber jeg ikke på, at det er mig. Du har jo selv virksomhed, ja. Kan man ikke, det får mig til at spørge så egentlig, kan man ikke, noget af det byrådsarbejde, der er, kan man ikke trække det, noget af det med ned og fordele det i sin gruppe, så de går med ind og hjælper lidt på det? Jo, men det er så ganske lidt, ikke? Altså, du kan trække ned i gruppen. De kan lave lidt i baglandet, men altså, til syvende og sidst, der er det jo dig, der sidder rundt om bordet og skal fremlægge det, og det har du ikke rigtig mulighed for, hvis ikke selv du har dykket ned i sagerne. Og at blive taget på det ene ben med en sag, man ikke ved noget som helst om, ikke? Altså, det er ikke så smart. Mm. Hvordan ser det politiske billede ud i morgen, tror du, i forhold til, som det var her inden valget? Det politiske billede her i byen ser nok ikke spor anderledes ud, end det gør i dag. Det er der jo ikke mig, der tyder på. Det er godt, Ole. Bliv bare ved med at kigge på mig, fordi at du er vel en glad mand nu. Jeg kan forestille mig nu her, hvor at, vi nærmer os det endelige resultat, at du stråler i hvert fald. Hvordan har du det lige nu? Altså, jeg synes, det er helt fantastisk, for at se det lige ud, at vi kan bevare 10 mandater, og hvis vi har haft et valgforbund, kan jeg se på tallene, så har vi næsten haft 11 mandater. Det er jo ufatteligt indtil videre, men det er dejligt, en dejlig fornemmelse, at vi holder fast. Vi går ovenkøbet lidt frem. 3% kan jeg se, vi går frem. Her i Ishøj, hvor Socialdemokratiet også har en anden tendens på landsplan. Så jeg er en meget lykkelig mand, det er klart.
Hvad er det en tendens på? Ja, det er da en tendens på det, som jeg synes mange mennesker også til mig i valgkampen har givet udtryk for. Ishøj er en af landets bedste kommuner at bo i. Vi holder fast. Vi giver ikke slip på Ishøjs positive udvikling. Den skal I føre videre, siger folk til os. Det har de givet os håndslag på. Men er du ligefrem overrasket over det her resultat? Jeg skal være helt ærlig her. Jeg kun troede, at vi kunne få op mod 9 mandater. Det er en ærlig mening. Med lidt held kunne vi have fået 9 mandater. Så når vi næsten får 11, selvom det står på tavlen 10, så ja, det er jo fantastisk det her. Ganske enkelt. Og der er jo kun grund til at sige, at det er jo ikke mig som sådan, som person. Jo, jeg har været bannerfører for det. Men alle de folk, der har arbejdet for den socialdemokratiske sag i den her valgkamp, de har jo gjort et utrætteligt arbejde. Jeg skal mindst 20 år tilbage her i Ishøj for at finde lige så energisk arbejde for at komme ud i alle krogene. Vi har været ude at besøge folk privat og så videre, dagligstuemøder, snakke med dem, hvad vil de have og så videre. Jeg har tidligere sagt her i aften, det eneste jeg egentlig frygtede, det var Ishøj Landsby på grund af Netto-sagen. Men den kom vi rigtig godt igennem alligevel. Hvordan, du ser jo meget glad ud allerede. Hvordan vil du fejre det her? Jamen, nu skal vi fejre i aften, det er klart at være glade, og så skal vi hvile ud til i morgen, og så kommer der nogle møder i morgen, og i morgen aften, morgen formiddag, eftermiddag og aften, så begynder vi at spekulere på fremtiden, og hvordan byrådet skal konstituere sig. Jeg har jo hele tiden sagt, som jeg også sagde, da vi lavede bredt budgetforlig i forbindelse med vedtagelsen af budget, vi har et stærkt rygstød, vi havde også 10 mandater før. Det giver jo en enorm styrke, også i en forhandlingsposition. Men det er jo ikke sådan, at vi ikke vil snakke med andre partier. Det skal fortsat være en samarbejdslinje, vi ønsker at køre, selvom vi står fantastisk stærkt i Ishøj. Giver det dig ekstra energi lige frem til dit kommende arbejde? Det er jo som at blive født på ny. Altså, nu ved jeg, hvordan små børn har det igen, ikke? Det er dejligt. Det er jeg virkelig glad for, og jeg skal nok forstå og forvalte det sammen med alle de andre. Nu skal vi lige være glade først og have det fejret her i aften. Det er overvældende resultat i forhold til det, der sker i det øvrige land i øjeblikket for Socialdemokratiet. Så jeg er kiste lykkelig for det. Og for os er det også virkelig dejligt at se en glad borgmester, men vi skal videre til studiet, hvor Torben er parat. Ja, det skal vi nemlig, med risiko for at sige dit navn forkert. Said. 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 Ja. Velkommen i vores studie her. Tak skal du have. Du har været i byrådet for nogle år siden. Så har du holdt, du kaldte det selv, en hvilepause. En hvilepause, ja. Ja. Hvad bruger man en hvilepause til? Hvilepausen, det bruger man til at samle sine tanker på. Og så tænker man lige tilbage og siger, jamen hvad er det, man har gjort forkert? Eller hvordan har man taklet situationen dengang? Og det man så gør, det er, at man gør faktisk nogle kraftige overvejelser med sig selv og siger, hvordan skal jeg så arbejde i den næste periode? Og det er så det, jeg også har gjort her. Og vi har selvfølgelig fået en meget, meget flot resultat her i Ishøj Kommune, selvom tendensen i hele Danmark, som vi så har hørt fra medierne, at vi skal gå tilbage. Men jeg håber selvfølgelig, at vi klarer den også på landsbasis. Så du kan komme ind igen? Det ved vi jo lidt senere på aftenen. Ja, det ved vi senere i aftenen, men altså, det regner jeg stærkt med. Men lad os nu se, hvordan resultaterne viser sig. Ja, hvor mange stemmer tror du får? Altså, det er selvfølgelig svært at se, hvor mange det er, men altså, men jeg tror nærmest, at vi vil nok ligge omkring sådan. Det tæller de i aften. Ja, telefonen ringer jo ja. Fra højre og venstre her. Det er selvfølgelig af glæde. Og jeg tror, at det bliver nok omkring sådan over 300 i hvert fald. Hvad er det, der lokker i politik, der gør, at man så gerne vil bruge en masse tid på det? Det er jo ikke, fordi man tjener mange penge på det, men hvad er det, du gerne vil? Absolut ikke. Man har selvfølgelig nogle tanker. Et kommune som Ishøj her trænger faktisk til, at nogle af os er meget engageret, fordi det kan man se på landsbasis, hvordan at der er så meget fokus på udlændingeområdet, for eksempel. Jeg synes også, at sådan nogen som os, der er villige til at bruge så meget tid, jeg ved godt, man bruger utrolig meget tid, og man tjener selvfølgelig ikke så meget penge på det. Det ved vi alle sammen udmærket godt, der er inden for politik her. Det er faktisk et godt hjerte, benarbejde, og det kræver selvfølgelig masser og masser af tid, både fra familie og fra ens fritidsaktiviteter. Det gør det, men altså, jeg er meget glad for at arbejde med det her. Kan det godt forenes med job? Det kan det sagtens, ja. Nu er jeg selvfølgelig offentlig ansat, arbejder for ombudsmanden.
Jo, jo, men derfor skal du passe dit job alligevel. Ja, det skal jeg, det skal jeg, absolut, det skal jeg. Det skal jeg. Det er godt. Det skal vi jo alle sammen. Ja, Martin Berthelsen, så er valget ved at være gjort op, og mandatfordelingen er gjort op, og I kommer så ikke ind, heller ikke den her gang? Nej, jeg må sige, det skuffer lidt, at resultatet er det samme. Både på vores egne vegne for Radikal Venstre, men også for Ishøjs vegne, at der ikke sket noget. Nu er der så også en anden ting omkring det radikale, som mange sikkert også har fulgt med i. Det er så det her med, at I har en folketingskandidat, som har en pæn chance. Men jeg ved ikke, ved du noget om, hvordan hans chancer er for et folketingsvalg? Jeg kender ikke resultatet fra i aften overhovedet, men chancen for at blive valgt i Københavns Amt, hvor der i forvejen er to folketingsmedlemmer opstillet, er selvfølgelig teoretisk, men meget teoretisk, tror jeg. Men har I ligesom bygget jeres byrådsvalg lidt på, at I også havde en folketingskandidat? Nej, det har vi ikke. Vi har Tanvir boende i Ishøj, og han er helt naturlig byrådskandidat for os i Ishøj, når han gerne vil være der. Det ville han gerne, og han var det også sidst og fik et meget pænt valg sidst. Af en eller anden grund, så har vi ikke engang kunne fastholde stemmetallet fra sidst, og det er skuffende selvfølgelig med det arbejde, som der er lagt i fra vælgerforeningens side. Man kan se faktisk, at I går 1,6% tilbage til 2,4%. Det jo faktisk ser ud som om, I er helt på vej ud. Nej, det er vi ikke. For 8 år siden havde vi 175 stemmer, og nu har vi 300 et eller andet. Jeg kan ikke tale præcist. Så på den led er det ikke så slemt, som det engang har været. For mange, mange år siden var der to radikale i byrådet, så godt er det heller ikke. Men det værste er faktisk, synes jeg personligt, og som politisk aktiv i Ishøj, at der ikke sket noget som helst i Ishøj byråd. Det eneste spændende nu, det er Socialdemokratiets mandatfordeling, og det kan altså ikke interessere andre end Socialdemokrater, hvem er de 10, der er blevet valgt. Men hvordan kan det være, at det ligger så fast? Er det, som borgmesteren var inde på, er det fordi, at folk har det for godt i Ishøj? Folk har det godt, og vi er glade for at bo her, og vi vil også gerne gør mere for, at Ishøj skal blive bedre. Jeg ved jo ikke, hvorfor folk har stemt, som de har gjort. Jeg kan kun sige, at tendensen fra landsplan slår ikke engang igennem i Ishøj. Så tillykke til Ole Bjørnstorp. Han har gjort et kanon godt valg. Jeg vil ikke sige, at det er velfortjent, men det er et godt arbejde, han har gjort. Men hvordan føler man det så som et lille parti på sidelinjen? Er det svært at blive ved med at mobilisere de her kræfter, når det åbenbart er så svært at slå igennem? Det er svært at være et lille parti, og man ikke er i byrådet, og der er mange ting, man de facto ikke kender så godt, så man kan diskutere det med dem, der sidder i byrådet. Det er klart, men altså, vi holder vel ud. Det har vi gjort nu, og hvorfor skulle vi ikke blive ved med det? Vi er radikale af sind og hjerte og alt det andet, så der er stadigvæk en kerne af radikale vælgere i Ishøj. Det er jo så det, vi bygger videre på, også i forhold til andre led, amtsorganisation osv. Og så har vi Tanvir som folketingskandidat, som du også siger. Så der er stadigvæk politisk arbejde i Ishøj, også for det radikale Venstre. Her til sidst skal jeg lige høre, hvordan griber man det så an? Fordi I havde jo sandsynligvis regnet med at få i hvert fald én person i byrådet. Hvordan griber man det så an i den her næste 4-årige periode af byrådsarbejdet? Ja, så det kan vi jo ikke planlægge så meget på endnu, før vi kender resultatet i øvrigt. Ikke? Tanvir er rent faktisk også opstillet til amtsrådsvalg, men om det så har en chance der eller ej, det er jo meget afgørende for, hvad vi kan tænke på og bruge vores ressourcer til, som jo er ikke så store, trods alt en lille vælgerforening, men med en god kerne. Og held og lykke med det, og vi skal over høre et parti, som er kommet ind, nemlig med det samme mandattal som sidst, det er Dansk Folkeparti. De skulle være klar inde ved Torben nu. Det er rigtigt. Undskyld, jeg sidder lige og spiser lidt tørt valgflæsk. Det var ikke noget af dit, Poul Jørgensen. Velkommen til dig. Ja, tak. Det er godt. Vi har faktisk lige fået den forløbige optælling ind her. Ja. Og nu begynder at se på Dansk Folkeparti. Så bibeholder I jo jeres to mandater. Og som du selv siger, I har som lige godt og vel plus 300 stemmer i forhold til sidst. Ja. Er det ikke lidt tyndt i forhold til landsresultatet? Jo, det er tyndt. Og jeg har ikke nogen umiddelbar forklaring på. Nej. Men man må nok sige, at Socialdemokratiet lokalt har befæstet deres position som et ualmindeligt stærkt parti i Ishøj Kommune. Og det kan jo så kun tilskrives, at
Per Madsen-effekten, den hænger der altså stadigvæk. Det vil jeg umiddelbart vurdere. Socialdemokratiet har jo heller ikke haft nogen, kan man sige, direkte bommer der, som man kan sige, at man har haft på regeringsplan. Så jeg synes, det er dygtigt politisk arbejde af Socialdemokratiet ud fra den vinkel har ført her i Ishøj Kommune. Det går ud over vores andre partier. Men er det også et udtryk for, at folk stemmer meget forskelligt, om det er landspolitik eller det er kommunalpolitik? Ja, det er et meget typisk eksempel. Det er Ishøj Kommune. Det vil jeg våge at påstå. Nu har jeg ikke set landsresultater og delresultater. Men tendensen er jo altså, at de går kraftigt tilbage på landsbasis, og det kan man altså ikke sige, at de har gjort her i Ishøj. Og det skorter altså på, at der er forskel. Der er forskel. De har bygget en virkelig god bastion op herude i Ishøj Kommune. Det har I det ikke meget godt sammen alligevel? Hvorfor? Har I det ikke meget godt sammen? Jamen det har vi da. Nu kan jeg da ikke lade være med andet, at ikke ligefrem berømme af det budgetforlig, som vi gik ind i. Og vi har jo altid stået for samarbejde med Socialdemokratiet til anden side. Og vi er kun i byrådet for at få indflydelse. Jeg har sådan lidt populistisk, eller hvad man skal sige, sagt, at vi sidder ikke som politikere. Vi sidder som en form for borgerrepræsentanter, og har selvfølgelig nogle punkter, som vi mener er gode og velbearbejdede, og som vi mener også fremover kan få en vis effekt i det nye byråd. Og det vil vi arbejde hen imod. Mm. Vi vil stadigvæk være åben for samarbejde og søge den indflydelse, som vi mener også er berettiget, og det ser vi meget hen til. Nu nævnte du før, den socialdemokratiske bastion, den har de ligesom forstærket. Men jeg synes også, at jeg hørte lidt om, at de bibeholdt den fra Per Madsens tid. Ikke? Ja. Jeg hørte også ligesom sige lidt imellem, at ja, den skal vi nok få pillet lidt ved i den kommende periode. Nej, det er ikke sådan, det skulle forstås. Det er, hvad vil jeg sige, at den nye socialdemokratiske borgmester, Ole Bjørstoft, vil så få den næste 4-årige periode til at eventuelt at få kæmpet sig sådan en bastion til. Vi er da godt klar over, at det er jo ikke den samme kommune, som Per Madsen har bygget op og skulle kæmpe for, eller på anden måde få sine idéer igennem. Det her, det er jo sådan en befæstelse, kan man sige, af Ishøj Kommunes udvikling, som nok nærmest Ole Bjørstoft ligesom skal befæste sin position på. Det er at bevare, kan man sige, det, der er blevet opnået fra socialdemokratisk side. Og det må jeg i hvert fald indrømme fra Dansk Folkepartis side, at det er i hvert fald umiddelbart lykkes i meget, meget fin stil. Det bliver spændende de næste 4 år. Tak skal du have, Poul Jørgensen. Ja, siger tak. Tror du, der er forskel på, hvad man som vælger interesserer sig for i kommunalpolitik, alt efter om man bor her i byområdet, eller om man bor i den mere landlige del af Ishøj? Ja, det forestiller mig, at der er. Altså, der er ligesom mere fart på. Det hele er mere hektisk i bydelen. Og alle de kritiske ting, de kommer meget tættere på en. Hvad er det for nogle ting, for eksempel? Det kan være problemer med kriminalitet, for eksempel. Altså, hvis man har sin cykel parkeret ved stationen, for eksempel, den er mere udsat for at blive skrællet, og jeg ved ikke hvad. Hvis man bor i landzonen, ikke? Og bare sådan en lille ting, ikke? Det er jo nok. Det tror jeg simpelthen ikke. Altså, ved du hvad, når man først har et sted at bo, så tror jeg, man er tilfreds med det, man har. Ellers må man jo flytte, ikke? Sådan ser jeg på det. Altså, nu har jeg boet her i snart 18 år, og jeg har været tilfreds med hver eneste dag, jeg har boet her. Ikke? Men man har ikke nogen specielle interesse. Altså, det er ikke sådan, at du interesserer dig mere for en udbygning af centret, end de gør ude i landsbyerne? Det kan da godt være, at jeg interesserer mig lidt mere for det, fordi nu bor jeg ude i centret og kan godt se fordelene ved at udbygge det. Men på landet, når man ikke er vant til at have noget, jamen så savner man det heller ikke. Jeg har jo selv som barn også boet på landet, ikke? Og det man ikke har, jamen det savner man ikke. Først den dag, man står i det, ikke? Så tænker man, nej, hvorfor havde vi det ikke? Det er helt sikkert, at dem, som bor nede i landsbyen, de tænker på en anden måde, end som os, der bor heroppe i området. Det er helt sikkert. Er det noget, som gør en forskel politisk set i byrådet, tror du? Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Fordi det er jo, befolkningen er jo det samme, altså arbejder, som også bor nede i landsbyen, ikke? Så det tror jeg ikke. Men er det en forskel, er der forskel på de interesser, man har i de forskellige dele, altså i politiske interesser, man har i de forskellige dele af kommunen? Jamen det er jo klart. Landsbyen dernede har jo sine interesser for at bevare det samfund, de har dernede. Og der har vi også set det med det, som de har prøvet på at stoppe, ikke? Jeg tror, der er i bydelen er der flere overførselsindkomster.
og en større interesse for socialpolitikken, end der er i landdelen. Den er nok mere liberal, forestiller jeg mig. Synes du, politikerne de tænker både på by og på land, når de træffer beslutninger her i Ishøj? Kommunalpolitisk. Altså Per Madsen, han har stået meget for overførselsindkomstdelen, altså for socialpolitikken, ikke? Sådan husker jeg ham. Og det forestiller mig, det gør Bjørstorp vist nok også. Om en socialdemokrat kan tilgodese de liberale interesser, det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Nu kan du jo bare se sådan en ting med det store Netto-lager, som skulle have ligget herude ved Gamle Ishøj, ikke? Der var jo vild panik med Gamle Ishøj-borgere, fordi de ikke vil have den kæmpe silo liggende derude. Så den retning tror jeg, at de ikke vil have hele området dækket til med kæmpe store bygninger. Det tror jeg, at de vil have det landligt derude. Ikke? For der er jo imod væk et skel mellem Ishøj Industribuen, og så, eller Engen, hvad det hedder, og så ud til Gamle Ishøj. Der ligger jo en kæmpe plads der. Ikke? Så det kan jeg godt forstå. Altså der er de nok lidt mere landlige i Gamle Ishøj. Altså i Ishøj Landsby. Ikke? Det tror jeg. Men burde det være sådan, at der i byrådet var nogen, som tænkte meget på byen, og nogen, der tænkte meget på landet? Nej, der skal være, de skal tænke på det på begge dele. Altså, de skal dele sol og vind lige nærmest, ikke? Ja. Det er derfor, man har chancen for at klage, hvis der er noget, der går ind imod. Ikke? Den her opdeling i kommunen mellem by og land, er det noget, som afspejles i byrådet, synes du? Jeg ved ikke, om det afspejles, men der er der nogen, som er på det ene stykke, og nogen er på det andet stykke. Det er da helt sikkert. Men burde det være sådan, at man, hvis man var meget interesseret i den ene form for leveform, kan man sige, at det så var mere repræsenteret i byrådet? Eller at der var repræsentationer af alle slags livsformer? Ja, det er ikke, det er svært at sige, fordi jeg synes ikke, I så er så stort alligevel. Sådan, når man først kommer, så er de jo meget tæt alligevel, selvom de har deres holdninger det ene sted og det andet sted. Så det hænger alligevel sammen? Ja, det tror jeg. Seniorlisten. Ja. Ja. I har fået, hvad vi jo har nu af resultater, henholdsvis 6, 33 og 18 stemmer. Ja, det er jo ikke så mange. Det kan vi godt være enige om. Skal der nu de vælge? Jeg vil gerne have mange flere. Det er da helt sikkert. Men altså, sådan er det jo nu engang. Jeg er ked af det, men det er jo ikke noget at gøre ved. Vi skal bare videre med vores. Kom I for sent i gang? Nej, det tror jeg egentlig ikke. Altså, der skal jo en forfærdelig masse penge i det her foretagende, hvis man skal ud som de andre partier. Det har vi jo slet ikke magt over. Vi er fire, som har skilt sammen, og vi har faktisk brugt mange penge. Og vi synes også, det, vi har sendt ud, var ret pænt, men det er svært. Der skal virkelig bokses noget med alt det der. Selvom jeg synes, det er værd at spilde af penge med og smide alt det ud, men det er man altså nødt til. Vi har heller ikke gået ud, sådan set, fordi at vi egentlig regnede med, at vi måske kunne komme ind. Det var ikke det. Vi vil bare ud og høre os. Vi vil ud, så folk ser os. Vi er jo inden for foreningsarbejde. Det er jo det, der er vores frosse. Der arbejder vi stærkt, og det gør vi stadigvæk. Men Christian Jensen, kan der ikke også ligge det i det, at vælgerne siger, jamen seniorlisten, jamen jeg er styrket i, jeg er sådan en tematisk liste, hvor det er seniorstoffet, der er på i jeres bog. Det kan jo. Vi lige så godt få dækket ind ved at stemme på et af de andre partier. Jamen det er da også nok rigtigt, at det kan de godt, men hvorfor har de andre partier ikke gjort det for længst? Vi ser jo, at senioren det er en forsømt gruppe, det har det været i mange år. Og så synes jeg, det er godt, at vi er nogen, der begynder at bakke lidt på det der, sådan at man finder ud af, at det ikke er helt ligegyldigt. For vi kommer tilbage, vi skal nok lade høre fra os. Men det siger du godt nok, men der er noget, der tyder på, at vælgerne ikke er helt enige. Nej, det er enige med dig i, at det synes de ikke, det er klart. Vi er nok en stadigvæk en socialdemokratisk kommune her i Ishøj. Det synes jeg, det ser ud til. Også på, at de har holdt skansen meget flot. Og når man så ser på, hvordan det går landspolitisk, så har Ishøj jo godt klaret sig med Socialdemokratiet her. Det er der ingen tvivl om. Hvordan tror du, de andre valgsteder vil se ud i forhold til seniorlisten? Hvordan de? Ja, hvordan vil de se ud, tror du, når vi får de andre tal ind? Kan vi få et gæt fra dig, et bud? Er der noget, ligger der nogle overraskelser der? Jeg tror ikke, der ligger de store overraskelser. Det tror jeg faktisk ikke. Det tror jeg ikke. Det ser næsten sådan ud, at det er, nu kan jeg ikke se det, men den er væk jo. Men det tror jeg ikke. Jeg tror stadigvæk, at Socialdemokraterne de holder skansen, selvom
de ikke har gjort det landspolitisk, så tror jeg, de gør det her i Ishøj. Ja, og det må jo tyde på, at man er tilfreds med den. Ja, og så er det godt nok, de arbejder selvfølgelig også for senior, men vi gør det ekstra. Vi er specielt interesseret i den, og det er vi jo i vores arbejde, og vi er berøring med mange, rigtig mange. Og derfor kan det godt undre mig, at vi ikke har fået flere stemmer sådan set. For vi har jo i hvert fald op til 100 mennesker tre gange om måneden i et eller andet arrangement. Og vi har nok en berøringsflade på en 700-800 mennesker. Så valgkampen er forbi. Ja. Nå jo, men jeg siger, at vi har en berøringsflade på omkring 700-800 mænd, så derfor kan det egentlig godt undre mig, at vi ikke har fået lidt flere stemmer. Jeg havde nok håbet på at få 300-400 stemmer. Ole Bjørs Torp, hvordan ser det ud? Jamen, det ser jo forrygende ud, fordi vi fik valgt 10 personer. Og nu har vi prøvet at sætte dem op her bag ved os i rækkefølge, de er valgt. Så vi er jo ovenud tilfredse, at vi kan fortsætte med 10. Et solidt flertal i byrådet, det er der ingen tvivl om. Skal vi lige have navnene på dem? Hvor mange stemmer de fik, ja? Ja, vi kan se her, at jeg selv fik 3.515 stemmer. Det var jo forrygende. Og så bliver nummer to valgt. Leila Ditlev, 209 stemmer. Det har noget med, at der også er nogle partistemmer, der følger med og supplerer op. Jørgen Jølund bliver valgt med 80 personlige stemmer, men får også partistemmer. Der bliver Britta Christensen valgt med 171 stemmer. Said Özkan med 391 stemmer. Og Ben Skov med 269. Så har vi Ahmed Degiamensi, Makurda med 181. Og Henrik Olsen med 155. Og så har vi Hanne Risgaard med 130, og Kurt Tillander bliver valgt som den 10. af os med 83 stemmer. Det lyder sådan godt. Tillykke med det. Så siger vi tillykke til Ole som borgmester. Og det er en borgmesterkæde faktisk. Jo, tak. Vi er meget glade for, at du bliver valgt som borgmester. Tillykke. Ja. Det er flot. Og med de ord siger vi farvel og tak for i aften. Vi er tilbage med Ugen på Tværs på næste mandag. På gensyn.